egen tvivl om. Får så lige en advarsel i tilgift. Nu skal jeg beklappe for Køjts. Det ser ikke godt ud. Nej, det ser ikke... Det ser ikke ud som om, han er klar til at fortsætte. Der er langt til pause. 12-13 minutter. Der er så ikke tid til lige at sidde og slumme sig dernede. Aktivitet blandt indskifter, men faktisk ikke sådan helt vildt. Frispark her, Akker lige ved at være på rette sted. Kun en enkelt, ikke? Den første spiller er blå støvler. Skidt, Marcelano, Gugud, får ikke frispark, vi gerne har haft det.